selvfølgelig. God kamp. Fyr den af. Hvad går man det igen? Det var sjovt, det kunne være meget. Det skal vi gøre sådan der, ja. Jeg gør, hvad jeg vil, fanger momentet. Jeg tager ordentligt fat, for der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så jeg går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Ja, vi går ikke hjem. Der findes ikke et moment, jeg har misset. Som Josef siger, så er vi halvvejs igennem pisset. Som da vi blev blodsbrødre som børn, i tanken om at alt der kunne gå galt skulle gøres. For livet det skal skrives med ar, så jeg skal ikke være ren, når jeg går herfra. Selvom jeg kom så perfekt fra start, og jeg er glad for at min mor kyssede min far. For jeg skabte kærlighed om at indskyde